det er lidt træls at komme ned sådan et sted her på grund af at fremkommeligheden, altså som man kan se, det er jo ikke, ikke de store veje, og lastbilen den er jo 16,5 meter lang, godt nok med noget styrende aksler og noget, men det, er ikke, det giver noget udfordring, og så længe det er lyst som det er nu, så er det nemt nok at se, men i hård regn og mørke, så er det ikke nemt at kan se noget i spejlene. Jeg synes ikke, det er gået galt med, at jeg må have givet op på det, altså hvor det ikke har kunnet lade sig gøre. Det har jeg oplevet et par gange, hvor der har stået for meget container og byggemateriale på vejen, så har jeg måtte holde den søgte fra. Det er, hvad jeg kan have haft af slemme oplevelser.